Mit navn er Steffen Petersen. Jeg er professor i bygningsvidenskab på Aarhus Universitet, og så i modsætning til professor Hauschild, der var på før, så ved jeg en hel del om byggeri. Og det er faktisk en stor ære for mig at stå her i dag og skal følge efter professor Hauschild i forhold til den her tematik, fordi jeg er en stor beundrer af hans arbejde, og har også anvendt det rigtig meget, blandt andet til at lave, og er med på det forskerhold, som var det første i verden, der holdt byggeri op mod de planetære grænser, eller den analyse, som Michael også viste der. Så jeg er meget inspireret af Michaels arbejde, og super glad for at få lov til at tale lidt i forlængelse af ham omkring byggeriet, og det her med de planetære grænser, som Michael så flot introducerede i sidste indslag her. Jeg har i oplægget til den lille snak, jeg skal give her, fået to spørgsmål fra kataloget. Måler vi retvisende på bæredygtighed i byggeriet? Spørgsmålstegn. Og der er det korte svar. Nej, gør vi ikke. Og så får vi at vide, kan vi gøre det bedre? Ja, det kan vi godt. Tak for i dag. Jeg vil selvfølgelig gerne putte lidt flere ord på den sag her. Og jeg vil gerne starte med det, vi arbejder med inden for byggeriet lige nu. Og det er jo en implementering af den såkaldte nationale strategi for bæredygtigt byggeri, som kom ud som en stor aftale rent politisk i den 5. marts i 2021. Og er nu indført i bygningsreglementet som et krav til alt nybyggeri over 1000 kvadratmeter, at man skal leve op til nogle bestemte benchmarks i forhold til... Okay, må jeg lige afbryde dig? Det må du. Fordi du står foran dine slides, og jeg ved ikke, om I kan dele skærmen. Jamen, det kan vi nok godt. Ja, okay, men vi er jo i gang med at prøve at implementere det her krav, som er kommet ind 1. januar i år. Så det er alt sammen en ny måde, at vi skal prøve at forholde os til byggeri på, hvor vi før i tiden havde en energiramme, hvor man skulle leve op til en driftsfase, og det var sådan en EU-regel. Der har man efterhånden kunne få nedbragt energiforbrug i driftsfasen til et niveau, hvor det bliver relevant at begynde at kigge på miljøbelastningen fra de andre faser i livscyklusbetragtningen også. Og der skal vi bare lige huske, at er den delt nu? Eller står jeg stadigvæk foran min slide? Ja, den er delt, men vi har den ikke på den store skærm her, så det skal vi lige have gjort. Altså, jeg kan se på min egen computer, at den er delt, så online må have fået den, men vi vil bare frygtelig gerne også se den her i salen i Lyngby. Okay. Nej, men det er selvfølgelig vigtigt, at vi begynder at inddrage flere faser af livscyklusvurderingerne, inden, når det også gælder produktet byggeri, hvor der i mange år har været fokus på energi i driftsfasen, hvilket også har været fornuftigt nok, fordi det har været eksorbitant i forhold til de andre miljøbelastninger fra byggeriet. Og er det nok stadigvæk, når vi kigger på det eksisterende byggeri? Så vi fokuserer meget på nybyggeriet med den her nye nationale strategi for bæredygtigt byggeri. For inde i den, så skal jeg også lige kunne gøre noget på min skærm. Nu er det her jo... Hvordan skifter jeg mine slides fra nu af? Okay. Kan jeg bare køre der? Okay, jeg kan også bruge pilene. Godt, nu tror jeg, at teknikken er nogenlunde ved at være der. Men den her oversigt er inden for strategien, hvor man ligesom sætter en streg i sanden, der siger, at vi starter i dag, og så har vi en udvikling fremadrettet, hvor vi vil prøve at stramme op på det her krav. Vi har lige en teknisk udfordring her. Nå, nu skete der noget. Det er Michaels. Stop lige et øjeblik, fordi vi har lige et... vi skal lige have dine slides med her. Nu står de og kæmper lidt med dem. Det er jo, som jeg startede med at sige til forsamlingen her, vi afprøver et nyt format, og vi er ikke verdensmestre i det endnu. Så jeg håber, I bærer over med os. Der er nogen, der siger her, I skal i Aarhus stoppe med at dele, og så starte med at dele igen. Okay.
skærmsvisning her. Vi skal bare have share. Har I share igen? Der er den. Ja, om øjeblik nu. Ja. Godt. Bør vi den ind over der? Det er det rigtigt noget. Ja, så kan du bare skrive det på skridt. Yes. Så er vi klar igen. Okay. Så kan du bare køre videre. Man. Tak. Vi prøver at se, hvordan det går. Okay, men det her, det var jo så den her oversigt inden fra den nationale strategi, hvor vi sætter en barre i dag, og så er ideen, at vi ligesom skal stramme for den her barre, som tiden går, og vi bliver bedre til at gøre de her ting. Og det er en strategi, som er ganske velkendt. Det er den samme, man fulgte, da vi indførte energirammebetragtningen i dansk byggeri i 2006. Der starter man også ud med at sætte barren et sted, hvor alle kunne få med. Og så fra EU, så siger man så, at nu strammer vi den en gang hver femte år, og presser barren nedad, og så skal man så prøve at følge med. Så det er en strategi, man kender, og man ved, det er også den strategi, der giver resultater. Fordi på energiforbrugssiden, der har vi fået nedbragt energiforbruget til nybyggeri betragteligt med indførelsen af energirammekravet og den løbende stramning. Så på den måde, meget sympatisk måde at gøre det på. Men den måde, kravet stilles på, er meget problematisk. Hvis vi nu tager et eksempel, to bygninger, jeg har tegnet så flot her. Den ene er 180 kvadratmeter, og det andet er halv størrelse, 90 kvadratmeter. Når vi laver en livscyklusvurdering af det miljømæssigt, så kan vi komme frem til, ja, for det første, at de her to arealer jo ikke er lige med hinanden. De er forskellige fra hinanden. Og det samme gælder sådan set livscyklusbetragtningen. Det er, at den på 180 kvadratmeter har et CO2-udslip per år, som er dobbelt så stort som huset på halv størrelse. Det er jo også to tal, der ikke er lige med hinanden. Det er meget, meget logisk. Det, der så står i strategien fra Folketinget, det er, I skal lige dividere den her klimabelastning med antallet af kvadratmeter. Og gør man det for de her to bygninger, så bliver de begge to 12. Og så er de jo så lige pludselig lige med hinanden, de to. Så når man kigger på det absolutte tal, hvor vi har gange kvadratmeterne på, så er de meget forskellige, men når vi dividerer med kvadratmeterne, så bliver de lige pludselig det samme. Og så står man jo sådan lidt og tænker, hvad er det her for noget? Og jordkloden gør jo også, at sige, ja, det giver jo ingen mening, fordi det store hus, det giver mig da en større CO2-hammer i nøden, end det lille hus gør. Så hvad er det, I lige har gang i byggeri i Danmark, at I ligesom nivellerer tingene på den her måde? Og det kan jeg da godt forstå også, når man ligesom hører Michaels indlæg her tidligere omkring de planetære grænser. Det hænger jo ikke sammen, hvis vi begynder at regne om per kvadratmeter. Fordi det sætter ingen grænser for, hvor mange kvadratmeter vi kan tillade. Så bygge bare det 12, så kan vi bygge en milliard af dem. Altså, hvad er det for noget pjat? Så det kan man jo godt forstå, at jordkloden her slår sådan lidt ud med armen og tænker, det var en mærkelig måde at opgøre det på dansk byggeri. Og nu begynder sporene at krydse sig en lille smule i forhold til det, som Michael han fik introduceret i sidste runde her. Fordi vi har her en planet, et stykke jordklode, og vi er en vis mængde personer på den her jordklode. Og en anden måde at kunne opgøre miljøbelastning for byggeri på, det var at tage udgangspunkt i det forhold, som Michael fortalte om før, at vi egentlig efterhånden har rimelig godt styr på nogle grænser, vi kan tillade os at holde os indenfor. Og spørgsmålet er så, hvordan får vi det allokeret ned til et niveau, hvor vi kan tale om, hvor meget kan vi så tillade os at bruge på byggeri, fordi, som Michael også sagde, så har vi jo brug for mange andre menneskelige aktiviteter, mad, tøj, transport og alt muligt i forhold til den her klimabelastning, vi har. Så hvordan får vi det reduceret til et budget, kan man sige, for byggeriet? Og en måde at gøre det på, det er at sige, jamen okay, lad os tage jordens safe operating space, og så dele den ligeligt ud på alle mennesker i hele verden. Og allerede der begynder det at blive sådan en lille smule politisk at tale omkring, hvordan vi fordeler. Skulle vi have en anden fordelingsnøgle end ligeligt? Er der nogen andre steder i verden, der har brug for en større andel af kagen i forhold til andre steder? Så det bliver hurtigt sådan en lidt politisk betragtning. Men hvis vi nu bare siger, at alle er lige, og vi laver sådan det, der hedder en egalitær fordeling, og deler det ud på alle,
så får I sådan en kurve, som I ser over til jeres højre i billedet. Og det er en kurve, der starter med en x-akse ved 2020, og så kører den frem til 2100. Og op ad y-aksen, der har vi kilo CO2-ekvivalenter per person per år, man kan tillade sig. Så det er sådan et personbudget, når vi har divideret det ud på den her måde. Og det budget, det falder jo så, fordi der er en befolkningstilvækst i verden. Og det, I kan se til højre op i højre hjørne, det er FN's forskellige scenarier for, hvordan befolkningstilvæksten den udvikler sig. Og hvis jeg deler den op med den dividerede stykke, jeg har vist på slidet her, så giver det sådan nogle forskellige forløb i grafen til højre. Så man kunne for eksempel sige, der omkring en 20-60-70 stykker, så er medianen nede omkring en 250, sted mellem 300-250 kilo CO2-ekvivalent per person per år. Som vi kan tage, det er ligesom vores personbudget. Så kan man så sige, okay, det må I bruge til lige hvad I har lyst til, bare I holder jer inden for det personbudget. Så hvor meget I vil bruge det til at rejse for, eller bo i et hus, eller få noget at spise, eller tøj på kroppen, det er egentlig op til jer. Men hvis vi skal prøve sådan at sige, okay, lad os komme lidt tættere på det der med byggeri. Så har jeg prøvet at lave sådan et regnestykke, hvor vi måske kan begynde at bevæge os lidt væk fra den her tanke om, at vi skal opgøre tingene per kvadratmeter, fordi der kommer ikke ligesom en skala på det, eller en grænse på det antal af kvadratmeter. Og det er lidt avanceret, men jeg har implementeret formlen i sådan en regneark her, og jeg kan sørge for, at Tove hun distribuerer de her slides efterfølgende. Og hvis man dobbeltklikker på det her slide, så åbner der sig et Excel-regneark, hvor man selv kan ændre lidt på tallene. Men nu vil jeg lige prøve at gennemgå det lidt hurtigt, og så prøve at vise nogle forskellige beregninger, hvordan det så falder ud i sådan en betragtning her. Men her der er det så et forsøg på at lave en beregning af safe operating space til det at bo i Danmark. Og øverst op, der har vi så den globale grænse for, hvor meget CO2 vi kan tillade os at smide ud i atmosfæren om året. Og den deler jeg så lige lidt ud på et antal personer. I det her tilfælde er det så sådan et fraktil fra FN's befolkningsstatistikken. Og det giver så den her personekvivalent, vi så før. Så skal vi finde ud af, hvor stor en andel af det her budget går til det at have en bolig. Og gennemsnitligt på EU-niveau bruger vi ca. 21,5% af vores økonomiske midler til det at have en bolig og drifte en bolig. Så det kunne godt være et mål for at sige, at 21,5% af personekvivalentbudgettet til CO2, jamen det går til det at have en bolig. Så er der en politisk faktor, og det var den, jeg talte om før. Skal vi dele tingene ligeligt mellem alle borgere, eller skal den ændres lidt den ene eller den anden vej? Så den kan man justere voldsomt på i forhold til at sige noget om, hvordan vi fordeler den overordnede kage. Så der har jeg sådan en politisk faktor ind, man kan skrue lidt op og ned på. Den er sat til 1 i første omgang. Og så kommer det lidt sjovt i forhold til boligerne. Fordi man kan jo bo selv, jamen så skal det tal jo være 1 person, og så et antal kvadratmeter, man kunne tænke sig at bo på. Men man kan jo også gå flere personer sammen, som er det, jeg har gjort i den her beregning. Sagt, jamen vi er 4 i den her gruppe af personer, der gerne vil bo under et samme tag, og vi vil gerne have 110 kvadratmeter. Og når man så regner det ud på den måde, så får man for det første en safe operating space for boligen udmålt i, hvor mange CO2-ekvivalenter per år. Det nederste tal, 262. Og hvis vi så deler det ud med de kvadratmeter på 110, jamen så betyder det, at den bolig, du skal lave, den hedder så 2,4 safe operating space i kilo per kvadratmeter om året. Så det er, hvis man ligesom gerne vil holde fast i det der per kvadratmeter-tal i byggeriet. Men det bliver simpelthen nødt til at være dynamisk, afhængig af, hvor mange personer der er, og hvor mange kvadratmeter vi bygger. Og det er det, jeg prøver at vise med den næste her, hvor vi siger, jamen hvis vi nu er 4, der vil bo på 220 kvadratmeter, det kan vi også godt. Men det betyder bare, at dit budget falder til 1,2 per kvadratmeter. Budgettet er nemlig det samme. I er kun 4 personer. Nu har I valgt at bygge flere kvadratmeter, derfor må det være mindre per kvadratmeter. Vi kan også prøve en anden variation og så sige, jamen vi kan godt smide 6 mennesker ind på 220 kvadratmeter. Jamen så I det, der skete, det var, at budgettet, det samlede budget, det steg, fordi nu er vi lige pludselig 6 mennesker, der putter vores æg i samme kurv og deler dem ud på de 120 kvadratmeter, så steg den så per kvadratmeter til 1,8 igen. Men vi bliver simpelthen nødt til byggeriet at komme væk fra det der med at arbejde med tingene per kvadratmeter og begynde at se lidt mere på de absolute grænser og hvordan sætter vi en grænse for, hvad vi kan tillade os at gøre med byggeriet. Og
her et bud, hvor det sker ud fra nogle personlige ekvivalenter. Og på den måde kan vi så prøve at arbejde lidt mere kvalificeret i forhold til de planetære grænser med byggeriet. Jeg har den sidste slide, en kurve, som jeg har produceret i forbindelse med det her initiativ 4 til en planet, og Michael var også lidt inde på, at det var det her Earth Overshoot Day. Men det er Real Dania, der har lavet et initiativ, der siger, at vi skal også ned, vi skal også ned på den der ene planet med byggeriet. Og der har de så sat et krav, der hedder 2,5 CO2 per kvadratmeter om året. Og så har jeg så sagt, jamen okay, hvis I så vil ned til 4 på en planet, så har vi jo sådan en kurve, fordi I har sagt, at det skal være 2,5, så må det jo være et eller andet, der afhænger af, hvor mange personer, der går sammen i de her boliger. Og hvis man laver sådan en lineær regression af det, så er den meget, meget nem, fordi det er så 26,2 kvadratmeter per person, man skal bo på, hvis man skal holde kravet på 2,5 i forhold til den her beregning, jeg viste jer før. Og det er altså også en halvering af det antal af kvadratmeter, vi bor på i gennemsnit i Danmark. Så man kommer ikke udenom at skulle bygge meget, meget mindre. Og måske skulle man faktisk helt lade være med at bygge, og kun benytte sig af det eksisterende og gøre det bedre. Det var mit umiddelbare input i forhold til den her opstart. Tusind tak. Er I med os på DSU? Det er vi, og vi har hørt, hvad du sagde, og... Jeg ved ikke, om der er et enkelt spørgsmål herfra, eller der er måske nogle spørgsmål i Aarhus, eller er der kommet nogen ind på nettet? Vi har et spørgsmål her i salen. Ja, tag det. Jeg vil lige sige, at I skal tale i mikrofon, for ellers skal I også gentage spørgsmålet, for ellers kan vi ikke høre det her. Spørgsmålet kommer via mikrofonen nu. Hej. Jeg hedder Thomas. Jeg arbejder i en entreprenørvirksomhed, og vi bygger erhvervsbyggeri. Ja. Din formel, Steffen. Ja. Hvordan kan vi bruge den? Vi bygger erhvervsbyggeri, vi bygger ikke boliger. Nej. Skal vi så opgøre det efter den procentsats, hvad man bruger økonomi til transport, hvis det nu er en transportvirksomhed, der skal bygge, eller en anden virksomhed, som producerer en bestemt type produkter? Det er et rigtig godt spørgsmål, og som jeg har skrevet sådan med store røde bogstaver hernede under, så kan formlen bruges til alt andet byggeri, og for den sags skyld også alt muligt andet. Fordi det hele, det ligger i den her lille fordelingsfaktor heroppe, der hedder alfa. Så der siger vi 21,5, det er det, der normalt går til det at have en bolig. Men der må man så gå ind og kigge på, hvor stor din andel skal gå til det at være på et hospital, eller en erhvervsbygning, eller et eller andet andet. Og hvor mange er vi så, der går sammen om at have det? Og så akkumulerer det sig så op på den måde, så siger man, okay, hvis det er 10% af vores økonomi, der går til det at have en arbejdsplads, jamen, så kunne man sætte 10% ind der, og så sige, at vi er så 100 mennesker, der skal være i den bygning. Hvad giver det så af budget for mit nye erhvervsbyggeri? Så på den måde, så er den fuldstændig skalerbar i forhold til, det er bare vigtigt, at summen af alfa giver 1 til sidst. Fordi det er ligesom, vi har kun én lagkage. Så længe man summen bliver 1, så kunne man anvende den på den måde. Giver det mening? Ja, det gør det. Tak. Okay. Det var så lidt.